Velkommen til denne video, hvor jeg stiller og prøver at besvare spørgsmålet, hvordan skabes samfundets penge? Siden finanskrisen i 2008, der har der midt i samfundet stået en stor elefant, som vi har rigtig svært ved at se. Og den elefant, det er simpelthen vores pengesystem, som gav os et alvorligt chok, da boblen sprang med krise, arbejdsløshed og anslået omkostninger på 400 milliarder kroner bare i Danmark. Og der er spørgsmålet, hvordan fungerer det her pengesystem, og specielt hvad er bankernes rolle i det? Hvordan er det, at bankerne og pengene hænger sammen? Hvad er penge overhovedet? Hvor kommer de fra? Hvem skaber dem? Og hvordan bliver de her penge skabt? Og den her pengeskabelse, hvis interesser tjener den egentlig befolkningens, eller hvis? Det er det store spørgsmål. Hvor kommer pengene fra? Jo, almindeligvis mener vi jo, at de kommer fra Nationalbanken, og det er også rigtigt. De skaber vores kontanter, altså sedler og mønter, og det er for tiden ca. 6% af den samlede pengemængde i Danmark, svarende altså nogenlunde til 50 milliarder kroner. Resten af pengene i samfundet er kontopenge, altså de resterende 94%, ca. 800 milliarder kroner. Det er alle de penge, der står på danskernes bankkonti, altså på kortfristet opsigelse på anfordring. Og det er de penge, som vi jo kan bruge, når vi bruger dankortene i Netto og betaler via netbank til håndværkeren og betaler vores varme- og elregninger med betalingsservice. De penge ser vi aldrig som kontanter, men de er der lige godt, de står på vores konti. Summen af kontanter og kontopenge udgør pengemængden, og det er altså de der 50 plus de 800 milliarder, i alt 850 milliarder kroner i Danmark for tiden, så nogenlunde. Lad os se på, hvordan den her pengemængde har udviklet sig. Her er en graf fra Danmarks Nationalbank, som vi kan se starter i 1991 her og går op til 2013, og skalaen herop, det er størrelsen på pengemængden i Danmark, startede cirka med 200 milliarder og er nu altså på cirka 850-900 milliarder heroppe i alt. 200 milliarder dengang, 850 milliarder i dag, det vil sige, at der er 650 milliarder nye kroner, hvoraf cirka de 25 milliarder er kontanter, og vi kan se, det er den nederste stribe hernede, der var cirka 25 milliarder dengang, og nu var cirka 50 milliarder i dag. Altså netto 625 milliarder kroner i nye kontopenge er der kommet til over den der 22-årige periode. Og det man kan spørge sig om, det er, hvor kom de godt 600 milliarder kroner fra? Hvem skabte dem? Det er jo ikke nogen, vi har importeret fra udlandet. De må komme et eller andet sted i Danmark fra, og hvad er det for et sted? Lad os først se på pengemængden som sådan, fordi der skal vi vide lidt om. Den er nemlig dynamisk. Vi kan sammenligne den med en befolkning, som jo også befolkningsstørrelse er dynamiske. For den kan jo vokse ved fødsler og ved indvandring, og en befolkning falder ved dødsfald og udvandring. Og tilsvarende altså med en pengemængde. Men den kan vokse, når der tilføres eller skabes penge, den falder tilsvarende, når penge trækkes ud eller tilintetgøres. Det kender vi jo fra pengesedler, de kan jo trykkes, så bliver der flere af dem, og de kan destrueres, makuleres, så bliver der færre af dem. Men hvordan er det egentlig med kontopengene? Hvordan bliver de tilføjet pengemængden? Hvordan bliver de skabt, og hvordan bliver de trukket ud af pengemængden igen? Hvordan tilintetgøres de? Lad os kigge lidt på det. Historisk var det sådan, at i gamle dage, der trykte bankerne selv deres pengesedler. Hver eneste bank kunne trykke pengesedler her fra Mortons Bank i Canada, som har trykket en 5 punds pengeseddel. Førhen udstedte banker deres egne pengesedler, og så lånte de dem ud. Så altså, når man kom for at låne penge, så fik man sedler, banken selv havde lavet. I den store danske leksikon under bankvæsen historie, der kan man læse for eksempel sådan her. I 1600-tallet oprettedes de første egentlige seddeludstedende banker i Europa. De lånte ud til private og til staten, men havde næsten ingen indlån. Midlerne kom i stedet fra seddeludstedelsen. Altså helt nye pengesedler skabte bankerne, og sådan lånte de penge ud. Nye pengesedler øgede jo selvfølgelig pengemængden, det skabte inflation, når der var flere pengesedler til de samme varer, så at sige. Det var rigtig svært for bankerne at nære sig, for det var en strålende indtægtskilde at låne de her nytrykte papirsedler ud og score renten, når de skulle betales tilbage igen. På grund af de her inflationsproblemer, så bliver det i 1800-tallet i
generelt i Europa forbudt for private banker at udstede sedler, og kun centralbanken måtte. Det var altså i Nationalbanken i Danmark. Så sedler måtte banker ikke udstede længere, men de private banker fortsatte med at skabe penge via kundernes bankkonti og låne de penge ud, fordi man erkendte ikke, at det her med at låne penge ud via bankkonti faktisk også var pengeskabelse. Det man først begyndte at indse senere end i 1800-tallet og regne med, det er altså noget, vi skal være opmærksomme på. Og hvordan er det egentlig, det fungerer med det? Lad os se lidt på, hvad er det for noget med kontopenge i banken. Og spørge igen, altså når en bank efter 1800-tallet ikke længere kunne trykke pengesedler til låneivrige borgere, jamen hvad kunne den så gøre? Hvor skulle den så få pengene fra? Den kunne jo bede borgeren om at oprette en konto i banken, altså få sådan en lille bankbog, fordi så kunne banken jo give ham nogle tal på bankbogen, og så kalde det et lån. Her har du fået et lån for os, som du kan bruge, og det er lige præcis det samme, der sker i dag. Banker i dag yder lån ved at øge låntagers kontoindstående, altså lægge nogle cifre til saldoen, at hvor der før stod 3.000 kroner, så står der nu 33.000 kroner, for du har lånt 30.000 kroner også, og vi har bare øget saldoen med de 30.000 kroner. Det lyder lidt mærkeligt, men altså lad os tage et konkret eksempel her. At låne til en andelslejlighed i banken. Hvis jeg går ned i banken og gerne vil låne 800.000 kroner til en andelslejlighed, jamen så er det nye penge, og vi forstår her kontopenge. Det er nye kontopenge, som banken skaber. Når jeg sidder og snakker med bankrådgiveren, så åbner han et lille computerprogram og udfylder nogle ting med detaljerne om lånet, løbetid og renter og afdrag og den slags ting, og så printer han sådan et lånedokument ud, og jeg skriver det under, og når jeg har gjort det, så trykker han på en anden knap, og så skriver programmet de 800.000 kroner ind på saldoen på min lønkonto. Den saldo, den bliver simpelthen bare 800.000 kroner større i det øjeblik, lånedokumentet er udskrevet, og bankrådgiveren siger go til låneprogrammet. For så vidt en knap, man kan lave penge med, som der står her i illustrationen. Beløbet tages ikke fra nogen anden konto i banken. Ingen anden konto i samfundet fratrækkes de 800.000 kroner, jeg lige har fået. Der overføres intet noget sted fra. Det er nye penge, skabt med tastetryk. Næsten lige så interessant en proces, som sedler trykt i bankens kælder. Lad os se på, hvad der sker med de her 800.000 kroner. Hvad har de med relation til samfundets pengemængde? Jo, det er jo sådan, at pengemængden den øges gennem långivning. Det illustrerer jeg her. Lad os sige, at pengemængden i samfundet var de her 850 milliarder kroner i går, og så får jeg et lån ydet af banken på 800.000 kroner, og så er pengemængden jo blevet så stor her, den er på 850 milliarder kroner og 800.000 kroner. Et beløb der er tegnet som en fin lyserød blok her. Når jeg så begynder at afdrage på mit lån, måske med 100.000 kroner om året, hvad sker der så? Jo, der er det lille afdrag der, og når jeg har afdraget det, så er pengemængden røget ned på 850 milliarder 700.000 kroner. Det er så, hvad pengemængden er efter første afdrag, og det bliver ved med de næste 7 år for afdraget det hele, og så falder pengemængden igen ned på 850 milliarder kroner, når jeg har afdraget det her lån. Og det er også situationen med en pengemængde, hvor der kun er det her ene lån ude at køre. Så altså, vi kan se, at penge skabes gennem långivning og trækkes ud af pengemængden, og det kan vi også kalde tilintetgøres gennem afdrag. Og begge de her begreber, skabelse og tilintetgørelse, er jo sådan lidt bibelske eller sådan lidt absolutte, og det er jo ikke nogen, som mange bankfolk bruger, men altså, det kan vi lige så godt kalde det. Processen kaldes långivning, selvom banken ikke låner noget ud. Den har jo ikke haft 800.000 kroner i pengesedler liggende, som den har givet mig. Den har bare skrevet de her cifre ind på en konto. Det, som banken den jo har gjort på den måde, det er, at den skaber købekraft, forstået som de her kontocifre. Den skaber købekraft til kunden, og så kræver den denne her købekraft tilbage igen, altså via afdragerne. Og det er den glad for at gøre, fordi banken scorer jo renten ved denne her proces. Og der kan man sige, når tilgangen af lån sådan i samfundet er større end afgangen, altså
når bankerne udlåner mere, end folk afdrager på de gamle lån, jamen så stiger pengemængden, og omvendt så falder den jo, når der afdrages mere, end der tages nye lån. Og der ved vi jo, at i opgangstider, der er bankerne helt vilde efter at udlåne penge, og det er jo det, som fører til bobler, og som springer igen, fordi at der er det her store incitament for bankerne i renten, i at udlåne så meget, som de overhovedet kan komme afsted med, og det giver jo et meget ustabilt system. Nå, skal vi lige se lidt på, hvad nogle kloge folk har sagt om det her, fordi er det bare noget, jeg sidder og påstår her, eller er der andre, der er enige i det? Jo, det er der sådan set her nogle fine små citater. En fra Bank of England, hvor de siger, i en moderne økonomi, der skabes de fleste penge, når private banker yder lån. Det har Bank of England ved 3 forskere været ret eksplicite om i en nylig artikel. Tilsvarende direktøren for Bank of England siger her, når banker yder lån til deres kunder, skaber de penge ved at godskrive deres kunders konti, siger han her, tager sig til hovedet måske. Bank for International Settlements, altså centralbankernes centralbank i Basel i Schweiz, har i en paper sagt det på denne her måde. Centralbanken er ikke den eneste pengeudsteder i en samfundsøkonomi. Private banker er de andre primære udstedere i deres passiver, det vil sige bankpenge, eller det vi kalder kontopenge, men de faktisk udgør hovedparten af pengemængden, og det er en understatement, for det er i udviklede økonomier, altså ca. 95%. Lad os prøve at stille det i kontrast til den traditionelle formidlingsforklaring. Du siger, at banken skaber de penge, den låner ud. Her troede vi, at banken låner ud af de penge, den allerede har. Ja, det er den klassiske formidlingsforklaring, men den er altså gal. Den er stærkt misvisende. Den gælder fint nok for en pengeudlåner på gaden, fordi han giver 1000 kronesedler fra hånd til hånd, og han kan ikke låne 1000 kroner ud, før han har fået 1000 kroner fra en anden. Men der er banker og kontopenge altså meget smartere indrettet, fordi banker de skaber kontopenge, som cirkulerer i samfundet i nogle år, og når så lånet omsider afdrages, så trækkes beløbet ud af samfundets pengemængde, og det vil sige, at de penge ophører med at eksistere. Så der er altså en skabelse af penge, der ikke dækkes af den klassiske formidlingsforklaring. Så kan man så spørge, jamen, skal banken da ikke hoste op med pengene på et eller andet tidspunkt? Kan de blive ved med at cirkulere bare som cifre? Og lad os lige kigge lidt nærmere på det. Jo, fordi dagen efter jeg har fået det her lån på de 800.000 kroner, så bruger jeg dem jo til at købe en lejlighed med. Og det vil sige, at beløbet overføres til sælgers, til lejlighedssælgerens bank. Så man kan spørge, skal min bank ikke stille med de der 800.000? Skal de ikke finde de penge som sedler på en eller anden måde, når det skal overføres til sælgers bank? Og der skal vi jo huske, at der er jo 117 banker i tusindvis eller i hundredvis eller cirka 100 i Danmark med masser af filialer. Der bliver lån oprettet og bankoverførelser på millioner af kroner flyver mellem bankerne hver eneste nat. Hundredvis af boliglån og billån og forbrugslån bliver oprettet hver eneste dag og løber frem og tilbage. Og alle de her lån, de blander sig med de milliarder af kroner i almindelige betalinger mellem bankerne. Altså ikke lån, men når jeg betaler 700 kroner til Netto og 4.000 til en håndværker, og alle de der beløb, de bliver jo formidlet af Nets og bliver overført hver eneste nat. Og i den der enorme overførsel af penge, jamen der blander sig elektronisk, som vi kan se med de grønne cifre her, der blander sig jo også måske 800.000 kroner fra sælgers bank til min bank, altså den modsatte vej. Sådan at der er måske en kunde, der sidder over i sælgers bank og tilsvarende har fået et lån på 800.000 kroner, og det beløb bliver overført til en kunde i min bank, som skal have dem, så der går 800.000 kroner begge veje, og på den måde, med alle de beløb, der bliver overført hver eneste nat, så udlignes eller clears alle de her beløb i det store og hele, og der er kun nogle små marginaler, som ikke stemmer hver eneste nat, og de marginaler skal banken hoste op med penge til. Og jeg tager her lidt ud af greb i luften her. Måske er det 5.000 kroner, måske er det 30.000 kroner. Ud af de der 800.000 kroner, som banken har lånt mig, som den decideret skal finde eller hoste op med. Og det gør den jo ved at låne dem en anden bank på interbankmarkedet osv. Så det er ikke noget konkret problem heller. Men resten af de her penge, som den har skabt, som den har lånt mig, den har den altså skabt ud af den blå luft, kan vi kalde det her. Hvad konsekvenser medfører det så her for bankernes pengeskabelse? Er det ikke ubehageligt på en eller anden måde?
Jo, det er det jo. Altså en af konsekvenserne, det er jo, at når vi indretter et pengesystem på den her måde, så er penge gæld. Penge fødes som gæld. Nogen har lånt dem af en bank. Når vi så vil betale af på gæld, så mindskes pengemængden. Og det vil altså sige, at hvis vi vil have penge nok i samfundet, så skal vi også have gæld. Fordi hver gang vi afdrager på gæld, bliver der færre penge. Der bliver færre penge at bruge og løbe rundt, og det hæmmer jo den økonomiske aktivitet. Så man kan sige, at gæld er indbygget i systemet. Vi har ikke nogen penge, hvis vi ikke har en masse gæld. En anden konsekvens det er, at pengesystemet i en vis forstand er udliciteret til alle de her private banker. Samfundets betalingsmidler styres af 90 private virksomheder, bankerne. De har selvfølgelig egne interesser for øje, og ikke samfundets. Og der ligger ikke nogen demokratisk beslutning bag, at det skal være sådan, at bankerne styrer vores pengesystem. Det er sådan en glidende udvikling, der er sket over 100-200 år, at langt mere af pengeskabelsen er kommet til at ligge hos bankerne i takt med, at kontopenge er kommet til at betyde så meget mere end kontanter, som Nationalbanken jo skabte for 100 år siden. Men altså, det er ikke længere i Nationalbanken, at pengeskabelsen ligger. Det her system betyder også, at bobler bliver pustet op, fordi gennem långivning i gode tider, der øger bankerne pengemængden hastigt. Det fører til bobler, og bobler springer til sidst, og det fører til krise og arbejdsløshed. Og vi har altså en boom-bust-økonomi. Vi kører fra boble til boble. 10, 20, 30 år kan der gå imellem dem, kortere og kortere efterhånden, når det sker i nye markeder, så vi bliver overrasket hver eneste gang, at der kommer en krise. Men det er ikke en overraskelse, burde ikke være det for os, fordi ustabilitet er simpelthen bygget ind i systemet. Bankerne kan ikke andet end låne flere penge ud, fordi hvis de ikke gør det, så bliver de hægtet af konkurrencen, og så falder de ud, og så må de dreje nøglen om. De skal låne helt vildt ud i gode tider. Vi har også selve renten og rentebyrden, fordi der sker, det er jo altså, at når banker de udlåner penge, og jeg sætter det her i gåseøjne, så kræver de jo store renter, og det gør de for en meget lille arbejdsindsats. Og det er jo det, man kan spørge sig selv, at det er faktisk rimeligt. Tager man et boliglån, og fordi man gerne vil købe en lejlighed eller et hus til 2 millioner kroner, jamen det er typisk at tage det i 30 år, 5%, det er måske lidt dyrt nu, men det bliver det snart igen. Så skal man slippe 2 millioner kroner i renter bare for det her, plus at de 2 millioner kroner hovedstolen jo også skal betales tilbage. Og det svarer så nogenlunde til, at man tager et ubetalt job i banken med at gøre rent 40 timer om ugen i 5 eller 10 år for at betale denne her rente til banken igen, og det kan man jo spørge, at det er rimeligt. Det skaber også ulighed, fordi hver gang vi får sådan en bankskabt krise, så følges den af stramninger, som trækker penge bort fra borgerne og de små og mellemstore virksomheder, og penge koncentreres i finanssektoren, og det er det, vi har set op til krisen her, og vi kan spørge, at det er rimeligt. Nå, men der er altså et alternativ. Der er et alternativ til den måde at indrette systemet på, og det jeg nævner her, det kommer fra Positive Money, den reference, som står bagerst. Og et hovedpointe her, det er, at banker skal ikke kunne bruge almindelige menneskers og virksomheders kontopenge som basis for udlåning. Vi skal adskille betalinger fra udlån. Hver borger skal derfor have 2 forskellige kontier. De kan fint administreres af ens egen bank, som det bliver nu. Den ene konto er en lønkonto, hvor pengene sådan set står i Nationalbanken, men også som sagt kan administreres af ens egen bank. Fra den konto foretages alle betalinger, og det er på den konto, alle betalinger også indgår. Der er ingen rente, man får ikke noget ud af pengene stående her, men de er til gengæld sikre, de kan ikke tabes. Der er ingen bank, der kan gå konkurs, fordi pengene står i Nationalbanken, og de er altså sikre. Dertil kan man også have en investeringskonto, hvor man kan indsætte sine risikovillige penge, som ens bank så må udlåne til investorer. Har man 500.000 for meget, som man synes står og sover der til ingen rente, så stikker man den over på sin investeringskonto, og banken finder iværksættere, entreprenører osv., udlåner pengene, og renterne deler banken og jeg. Når mine penge er lånt ud, jamen så er de væk, og de vender kun tilbage, når lånet afdrages. Den 500.000, der ryger ud til en investor, jamen jeg kan ikke låne den ud igen, og det kan banken heller ikke på mine vegne, som den kan nu. Jeg skal simpelthen vente på, at lånet afdrages. Når så er lånet afdraget med 100.000, med 200.000, så kan jeg begynde at låne dem ud igen. Så udlåning øger altså ikke pengemængden. Udlåning sker fra investeringskonti, og det er penge, der allerede eksisterer. Og så kan man spørge, vil det være penge nok? Hvordan kan vi skabe flere penge, når det går godt, og når økonomien skal gå bedre?
Hvordan regulerer vi så pengemængden i det hele? Jo, der skal være en pengeskabelseskomité under Nationalbanken, som månedligt skal vurdere, om Nationalbanken skal skabe flere penge for at stimulere økonomien. Og det skal så være regeringen, som skal afgøre, hvad de her nye penge skal bruge til. Det er ikke regeringen, der kan beslutte at skabe nye penge. Det skal den her uafhængige komité i Nationalbanken. Og regeringen kan så bruge den stort set til 4 forskellige ting: til at øge de offentlige ydelser, til at nedsætte skatterne med som en direkte udbetaling, en bonus på 1.000 kroner til alle borgere i landet for eksempel, til at afdrage statsgæld med. Så på den måde skulle vi få et mere stabilt pengesystem, som ikke lader bankerne skabe pengene og skabe bobler som konsekvens deraf. Her er de 5 kilder, jeg nævnte i mit oplæg her. Her er nogle videoer, man kan få videre oplysning fra, og tilsvarende med noget læsning her. Tak for jeres opmærksomhed.